velkommen til endnu en ny video, og her skal vi spille Doors med min storebror Vilas. Shoutout til ham, han har en YouTube kanal, den hedder Vilas_RE. Bare så I subscribe til ham og til mig. Nå Vilas, du laver bare en race, eller skal jeg gøre det? Bare det. Og det her, det er Doors. Hvis ingen af jer ved Doors, så er det et spil, der handler om at gå igennem så simpelt som muligt 100 døre. Vi skal i hvert fald igennem. Vi skal igennem 100 døre, okay? Og ja, men please subscribe, for jeg har altså brugt vildt lang tid på at forberede den her YouTube-kanal. Jeg har brugt virkelig lang tid på at finde navnet på den og introen. Vilas? Hvor er du af? Ja, og i hvert fald så skal jeg bare lige sige, at hvis I synes, at mig og min storebror er gode, er det på grund af, at jeg har en anden account, hvor vi begge to rent faktisk har klaret spillet. Så, yep. Der har jeg også en helt lille badge. Men lige nu er det kinda friendly. Det har du sagt. Det har du sagt. Første monster, det er Ice, ham må du ikke kigge på. Men I behøver ikke at subscribe, hvis I ikke har lyst. For jeg vil ikke være sådan en, der plager efter subscribers. Og vi har lige passet Ice, ham må du ikke kigge på. Tips og tricks til at klare dårligt. Oh my god. Oh my god, oh my god. Jeg ved det. Ham skal du gemme dig i et skab eller under en seng. Og han kommer, når lyset på. Jeg har aldrig set ham komme midt i rummet rent faktisk. Det er mest bare ambush, der gør det. Jeg får så mange achievements. Men det der også er, det er Squeak, og ham skal du kigge på, når du hører en lyd. Og det er derfor, du altid skal have din voice op, når du spiller det her spil. Og vi er så ikke verdensmestre til det her spil. Så der er en chance for, at vi kan dø, okay? Der er en chance for, at vi kan dø. Grund af, at vi ikke er verdensmestre til det her spil. Du skal ikke spoil! Shh. Ja, I har nok allerede fået lidt spoileren. Floor 2 hedder Mines.
Nej! Og ikke, overhovedet ikke alle ved, at nogen tror, at floor 3 hedder The Castle. Der er nogen, der kan spille det her spil. Det er ligesom mit navn, Elias. Og så er der nogen. Og så er der nok nogen, der også ser den her video. Måske. Der er nogle rigtig gode nogen. Og så hjælper den her video overhovedet ikke til nogen tutorial. Eller challenges i dag. Ja, næste uge. Du kan også lave det på en subspecial list. Eller bare 10 likes. Nej. Nej. Måske skulle du sætte subspecial lidt højere måske. For hvis der... Ja, ellers bliver det boring. Ellers bliver det boring, bro. Måske skulle vi mere snakke om spillet, og ikke din subspecial. Gambling! Yeah. Og hvis I ikke er logget ind, som nogen af ikke er rent faktisk logget ind, så er det fint bare, at I ser videoen. Men hvis I er logget ind, må I rigtig gerne smide et like. Og hvis I har lyst, kan I også subscribe. Kun hvis I har lyst. På grund af 0% af dem, der ser min video, har subscribe. Tillykke! Villas. Hedder den bare Villas? Nok reklame. Ja, sådan der. Ja, der skete lidt mærkeligt. I'm a criminal. Jeg kan godt høre dig, Vilas. I'm a criminal.
Nej, jeg har ikke droppet noget item. Oh my god, det er for mange achievements. Og jeg har lige noget. Hvis I har en YouTube-kanal, så skriv hvad jeres YouTube-kanal hedder i beskrivelsen. Og så vil jeg give jer et shout-out i næste video. For tillykke til, at Reflex har fundet den her kanal. Ja, yeah. Og I kan rent faktisk også give idéer til andre spil, vi kan spille. Hvis I kender nogle sjove spil i Roblox, I synes er sjove, så kan I godt skrive det også ned i kommentarerne. Ja, og så skal vi nok prøve at spille det. Og hvis I nok godt kan se på min skærm, så er jeg virkelig low. Jeg tror ikke, at dø af Timothy. Spoiler alert, Timothy er en lille edderkop. Det springer op på dig, når du åbner skuffer. Altså, vi har fundet 3 rifters! Det må være 46. Okay, så går vi igennem 47. No. Dørhalsræs! Det her fik jeg. Han har meget god hørelse, men han er blind. Vilas, har du uret? Ja. Og man skal shift, ellers så hører han bare gå i græssan ud på det. Rabat på mennesker. Og nej, ja, han kan one shot. Det betyder, at hvis han rammer dig, så er du død. Oh my god.
achievement i det her game rent faktisk. Men vi spiller lige et mere, tænker jeg godt. Er det ikke rigtigt, Vidas? Det vil vi gøre, vi klipper til 50. Okay, jeg er lige kommet tilbage her. På grund af, at vi har lige været igennem et monster, der hedder Ambush. Holy crap. Så jeg tænker bare nu op til jer her, og hvis vi er klar, det er spil. Ellers så klipper jeg det 50, for det er nok kedeligt. Det er at spille helt til 50, men jeg gider heller ikke at have et lille klip på sådan 30 sekunder. Så, derfor er vi her. Mangler du liv? Jeg har fundet noget bandage. Åh nej. Jeg ved det. Helt normalt rush. Ej, hvor er jeg glad. Så går vi lige ind til ice. Ej, hvor fedt. Men altså, hvis I ser videoen hertil, og I godt kan lide contentet, altså det vi spiller lige nu, Doors, må I også gerne skrive i kommentarfeltet, hvis I har lyst til at se mere af Doors. Måske at vi klarer spillet, måske at vi kommer til The Mines. Ja, så skal jeg nok også livestream med modde med hvad er det hedder? Ja, så skal man lige skrive sin YouTube-kanal og rent faktisk også sin Twitch. Det tror jeg. Jeg ved ikke, om man behøver. Ja, men i hvert fald så, ja. Så vil I skrive noget i chatten, for eksempel spawn figure, eller spawn 20 figures. Nå ja, nu kan jeg godt huske. Og så er der ligesom sådan en vote. Det er en vote. Så for eksempel, hvis der står en, giv mig et crucifix, og den får 12 af jer, der stemmer på den. Så får jeg et crucifix, hvilket jeg vil være meget glad for. Du kan også sende mig i fængsel. Og hvis I gerne vil se os klare spillet, og måske også komme langt i The Mines, skriv det i kommentarfeltet, som sagt. Det gør jeg. Hvad sker der egentlig, hvis Rush går direkte ind i Seek Chase?
Eller der er også en channel, der hedder Always Watching, som gør, at der rent faktisk godt kan komme eyes ind til CJ's og Figure. Hvilket er ret irriterende. Fundet. Vilos. Jeg er på vej. Men altså, din anden Roblox account, som er med din YouTube, hedder noget lidt mærkeligt. Vilas_REYT. Så jeg siger ikke mit rigtige navn. Og I kan ikke bare søge Valde 5 op, for det er ligesom et navn, jeg har ændret over fra mit originale. Så det kommer nok ikke til at virke. I finder nok nogle andre, men ikke mig. I ved ikke engang, hvordan min avatar ser ud. Et andet Fortnite. Nå. Nå, ja. Jeg kan kun huske, de valgte 5, 8, og så kan jeg ikke huske mere. Nej, det var kun sådan 4 eller 5 tal. Men stadig det meget at huske, okay? 6? Nej. Er der virkelig så mange, der valgte 5 i verden? Oh yeah, Figure! Og det har taget os 8 minutter siden sidst vi klippede. Denne gang skal du ikke dø, okay? Ja, i hvert fald på den måde, du kunne før. Hey, du stjal min bog! Der var lidt en bog lige foran dig. Oh my god. Oh my!
Okay, I kan nok huske, at jeg sagde, hvis der sker noget spændende. Vi er på freaking dør 2! Husk det. Der er et crucifix lige her! Hvad er chancen? Vent nu hurtigt, Jeg åbner lige et Word-dokument. Ja, pauser lige. Okay, vi er tilbage efter en meget hurtigt lille klip, hvor jeg skrev Shield ned. For det her, det er sjældent. Der er freaking 2, og vi finder et crucifix. Og vi har ingen modifier på, der gør, at vi får mere loot. Det er helt normal spawn. Jeg har aldrig oplevet noget sådan. Jeg har oplevet, at jeg fandt et crucifix i en pizza engang. Kan du se det? Jeg har aldrig oplevet sådan noget. Og ja, jeg har ikke nogen skins til det. Og det har jeg på min main account. Skal jeg bruge det på Rush? Hvilken dør var vi nødt til? Okay, der var du heldig, mand. 15. Oh my god, jeg kan se noget på dine vinger. Den, jeg kan godt se den er der stadig derovre. Du er ikke blevet scam. Du er ikke blevet scam, bare roligt. Kan du huske I Love Doors avatar? Den havde ikke loadet mit skin, så den tog bare en random skin, hvor den havde trøje på I Love Doors. Sig dumt. Men lad os komme tilbage til spil, som jeg har siddet og spillet. Og vi kan også prøve at klare the back door i en anden video, hvis jeg også gerne vil se det. Og the back door, der er tid på, hvor du skal trække nogle levels. Jeg har lige klaret det på min main account i dag. Når den her video bliver lagt op, så... Jeg ved ikke, om jeg er så god til det. Men det er ret nemt. Så det er muligt, hvis I gerne vil se det. Det er great outdoors. Der er 2. Var det godt, Rios? Hvordan fik du en achievement? Jeg har stadig mit crucifix. Never forget that. Jeg kan huske en gang var det der rum kun i Seek Chase. Kan du huske det?
Men så blev det addet til normal. Alright. Bro, det her seed er rent faktisk insane. Altså, vi får et crucifix på dør 2. Det kan ikke. Hvad? Jeg tror, jeg er døde. Har jeg ikke nogen rigtig før dig? Hvorfor? Nej, for jeg har et kystpil. Jeg er død. Kig væk, hvis du ikke hører et jumpscare. Det er et jumpscare. Bare tag mit cruise. Det er det, jeg mener med skin. Okay, så det er bare sådan lidt andet. Men altså, jeg tænker stadig, I kan høre mig, hvis jeg muter mig på Discord. Så jeg siger bare, vi ses på den anden side. Okay, jeg lige muter mig selv inde på Discord. Jeg tænker stadig, I kan høre mig. Og jeg har altså ikke nogen Robux på den her. Og Rush kommer, så lad os se, om vi skal klare det her. Det gør han, da. Yep, han kommer der. Og jeg tror altså, det her bliver en af de sidste games, vi spiller. Så ja, det er bare 3. gang i lykkens gang. Nej. Allermest nu grindet 24/7 på min kanal. Jeg spiller mange andre spil der. Det er bare lige en lille ekstra spil. Så. Okay, vi er spændt for, hvor de klarer Doors. Eller ikke Doors. Undskyld. Og
Og i hvert fald, det her kommer nok til at tage stadig lidt tid som storebror. Er klar til spil. Og vi har simpelthen prøvet 3 forsøg indtil videre. Jeg er dum, min storebror klarer det helt fint. Der er 60 af ham på lige nu. Seek Chase kommer ved cirka der er 80. Så han er ret good to go. Hvad fanden er det der er der? Hvad freak? Ej, skin af! Jeg prøver at lave. Nå, men der er gået 2 minutter nu. Jeg tror ikke, jeg gider optage, fordi det er lidt kedeligt bare at sidde. Jeg venter til, vi ellers kommer til Seek Chase, i det mindste. Så. Ja. Okay, vi er tilbage. Min storebror er nået til Seek Chase. Nummer 2. Og jeg ved ikke, hvor mange du har. Ja, vi trykker bare save for later. Det er der en knap, hvis du har klaret spillet, og du har tid, eller ikke gider, så kan du bare trykke save for later, og så gemmer den alt det. Det er her, hvor man normalt går to the great outdoors. Nok en af mine yndlingssteder, rent faktisk. Men det... Men det er nok en af mine yndlingssteder, det er The Great Outdoors. Det Og det er her, hvor man kan komme to the great outdoors.
kører i bakken. Det var mit crucifix, så bare roligt, hvis jeg har set det, jeg har set det. Jeg tror også, han fjerner det for et par døre. Og så kommer han, så er der en chance for, at han kan komme tilbage igen. Jeg kommer! Og når jeg vil se, hvis det så, man ved ikke, hvornår rush kommer i det her rum, fordi det er bare sort. Altså, der er ikke nogen lys, der flikker, som normalt tegner på, at rush kommer. Som jo det. Der er normalt tegnet på, at rush kommer, så ja, man skal høre det. Og det er det, min store problem er. Han er langt, det er snart der 100. Til jer, der ikke vil have spoilers, så gå ud. For vi kommer til at klare Rados. Ja, den aller sidste der. Lås op for electric room. Come on, Vilas! Klar det, klar det! You know what to do, you know what to do. Perfect! Oh my god. Det er derfor, jeg siger, min storebror er professionel. Sådan skal det gøres. Okay, hvad har du at putte i viften? Jeg klarer desværre ikke achievement i at putte ting i viften. Næste klip. Vi gemmer det bare for late. Ja. Hvis I har lyst til at se mere, hvis I ikke har lyst til at se mere, så er der ingen grund til, at vi laver part 2. Okay.
og subscribe, fordi jeg vil vildt gerne have mine videoer sådan et sted her, hvor flere folk ser dem. Altså sådan på front screen. Og det sker der ikke lige nu, fordi der er no views på denne video. Når den lige er nu, fordi selvfølgelig er den ikke lagt op, når jeg optager den. Hvad? Sådan der. Husk nu på deres kig på hans lys, han kan sneak peek. Og du laver mit trick, hvor jeg panikkede første gang jeg klarede det her spil. Hopper jeg ind i skabet. Jeg vil heldig, der ikke var noget i minigamet, så vil jeg være grip. Milla, så... Hvorfor går du forbi? Og jeg prøver at få min video til ikke at være over en time. Og jeg synes selv, det er meget tit meget irriterende, at ligesom at se videoer, der er over en time. Så undskyld, hvis den her er over en time lang. Jeg tror, det bliver sådan 40 minutter, måske. Ja. Jo, for jeg ved det. Det bliver i hvert fald 60 minutter. Men please stadig se den. Det vil jeg sætte pris på. Jeg prøver ellers at klippe i det så meget jeg kan. For den vil have været meget længere, hvis jeg ikke havde klippet i. Han er rent faktisk ikke brændt, han bliver bare bange af brændt. Okay, vi kan ikke se, hvad han laver, men jeg ved godt, den er på den. Jeg siger, der er lige bag dig. Det var godt, at vi klarede spillet. Så jeg vil sige en ting, mens min storebror er ved at gå igennem den her cutscene. Mange tak, fordi I kigger med. Husk at subscribe, hvis I har lyst. Men lige nu, så siger jeg, vi ses i næste video.